lyst til at gøre sådan her. Og alt det her skyldes snebolden i Eddies hoved. Lige der. Hvad? Okay, jeg tager den lige væk. Jeg tager den lige væk. Nej, lad være. Jeg tager den væk. Lad være. Nej. Jeg skal så meget på YouTube og hedder tortur med snebolde. Jeg fyrede snebold i nakken på ham, og nu kom sne ned ryggen på ham. Nu er det væk. Ej, øv!